Jeg har ar op i hovedet. Her. Jeg har ar op i hovedbunden. Jeg har også blevet du skubbet en gang. Jeg er blevet slået 5 gange i ryggen med et aluband. Som har gjort, at jeg er på pension i dag. Men så er det også dum, jo. Hvorfor har du ikke skudt ham? Det er ikke stoderen, der gjorde det, mand. Du kender ikke en skid til gaderne. Nej, jeg ved Du ikke. kender en skid til gaden. Nej, det gør jeg ikke. Du er sammen og se noget mere. Men hvad du vil lukke til det? Så snakker vi. Du har næsten brug for at høre mit nye track her. Ja, så er jeg. Det hedder Gadens Kald. Hvad tror du, det handler om? Ja, det lyder sådan meget logisk. Kommer her. Det er Gadens Kald, det der. Ja. Det er alle reglementerne igennem gaderne, som jeg kommer med der. Der er mange bedre elementer.